er faldet ned. Hold kæft, det er dumt. I dag der skal vi noget, jeg virkelig har glædet mig til. Vi skal flygte fra et fængsel. Fordi i 1949, der flygtede Karl August Lorentzen fra Horsens statsfængsel. Og det var en af de vildeste flugter i hele verdenshistorien. Og han flygtede den her vej. Jeg har brug for noget hjælp, og der er du der heldigvis, Anne-Katrine. Hej. Hej. Og du har noget tøj med? Jeg har simpelthen fangedragt med, fordi det havde Karl August Lorentzen jo på, og det synes jeg så også, du skulle have på, så du er klædt ordentligt på til lejligheden. Perfekt. Ja. Det gør vi. Sådan, så er du klar. Så ser du flot ud. Tak. Men det, der gjorde den her flugt så vild, var jo, at han gravede en 18 meter lang tunnel nedenunder Horsens statsfængsel. Ja. Men hvordan kunne det overhovedet lykkes? Det kunne det jo, fordi han havde en god fantasi. Ja. Han havde virkelig en forestillingsevne. Han sad herinde i cellen uden andet end helt almindelige ting, så det var der, han startede. Så det var her? Det var lige præcis her. Det var lige præcis her, ja. han kom igennem? Det var det. Så, må jeg prøve? Må jeg prøve at stikke ud i den? Det må du gerne. Okay, det er fandme smalt. Har han været... Jeg kan jo ikke komme længere ind i det her. Altså det her, det er nok det vildeste, jeg kan komme ind. På rekonstruktionen, som politiet har lavet, der går han med benene først. Jeg tænker også, det er rarere, når du kommer ned på den anden side. Kan det ben her komme herop? Shit. Hold kæft, det er dumt. Jeg kan... Hold kæft, det er dumt, mand. Altså, jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan man kan stoppe sine ben derinde. Jamen, det kan jeg fandme ikke. Men vi skal have fundet ud af, hvordan han overhovedet lavede hul. Og det er det, vi skal teste nu. Okay. Så det er her, jeg skal afprøve den her stoppernål. Du må simpelthen krasse i den her mur. Ja. Og det her, det er jo altså Karl August Lorentzens stoppenål, som han brugte til at krasse. Det er den ægte vare? Det er den ægte vare. Wow. Må jeg røre ved den? Det må du. Men du må ikke krasse med den. Nej, okay. Der har jeg en kopi. Okay. Så første skridt er at få en mursten ud? Ja. Og hvor lang tid tog det? Den første nat, der fik han 2 mursten ud. Første nat fik han 2 mursten ud? Yes. Ja, kan du ikke tage tid på, hvor lang tid det tager at tage 1 mursten ud? Det kan vi godt gøre. Start. Det går godt, det her. Det kører da godt. Men du larmer også rigtig meget. Kendte han deres vagtruter? Ja, det gjorde han. Nå, den er stadig helt. Den er hele. Kan du ikke lige prøve at tage den der original også? Fordi det er ligesom at prøve at se, når jeg kommer ind her, så rammer jeg ligesom imod. Så allerede, vi har lavet en fejl. Ja, så den skal være smallere, fordi fugen er så smal. Så kan han ikke komme langt nok ind. Men det kan jo også være, at han har taget kniven. Det kan jo godt være. Nu har du næsten været i gang i 5 minutter. Han har nok været nødt til at larme, tænker jeg. Tror du ikke det? Nej, det tror jeg ikke. Tror du ikke Jeg tror, det har været lige så stille. Jamen seriøst? Jeg tror, du vil være blive opdaget. Tror du det? Det tror jeg. Og det var en halv time. Så er der vagtrundering. Så er det holdt pause. Okay, men han kommer altså igennem den her væg og ind til den anden side, hvor han så sad i et hulrum. Ja. Og derfra kunne han så arbejde sig videre. Ja, så skulle han i gang en gang til med ydermuren jo. Han brugte næsten et halvt år på alt det forberedende. Prøv, jeg vil sige bare det at få 1 mursten ud. Ja. Det er jo mega arbejde. Ja. Okay, vi kommer ikke igennem her lige forløbig, men vi snyder lidt og går om på den anden side af muren. Så selve tunnelen, han gravede, var her? Ja, her. Ja. Fra, altså cellen er der. Okay. Og så ude i hulrummet under trappen, som er den hvide dør, og så hele vejen over gården herover til forhuset. Så nu skal vi grave? Ja, men altså dengang Lorentzen han var her, der var der jo græs. Okay. Der fliser, så jeg tror, det bliver lidt svært. Ja. Så jeg har en anden løsning. Jeg har 18 meter tunnel der. Yes. Og i stedet for at grave, så bygger du en tunnel. Oven på fliserne? Oven på fliserne. Okay, så er tunnelen klar. Og det skal du forestille de 18 meter, han kravlede igennem. Jeg har faktisk lidt klaustrofobi. Det kan jeg godt forstå. Men den brød sammen på et tidspunkt, og begravede ham. Hvad gjorde han så? Jamen, først så besvimede han,
og var bevidstløs i et stykke tid. Men så fik han kæmpet sig tilbage igen. Altså, der må virkelig have været meget, der kunne gå galt her. Er det hårdt? Ja, det er det faktisk lidt. Så Troels, nu er der ikke langt tilbage igen. Nu er du der næsten. Jeg kan se udgangen nu. Sådan. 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 Lorentzen, du Godt bliver ved med klaret. at forbløffe mig. Kartoffelkælderen er der, nede ved det vindue der. Ja, så han kommer op her i det vindue. Så kommer han op ved det. Så kommer han ud i en lille gård herude, bag ved den mur her. Ja. Hvor han så skal over en anden mur. Og så skal han hen til hegnet og klippe hul i hegnet, og så skal han ud. Okay, så vi kan konkludere, at man kan godt flygte ud af et fængsel, hvis man er Carl August Lorentzen, og man har et helt år til det. Men jeg kunne ikke have gjort det, hvis jeg havde haft et år. Og hvordan kommer jeg ud herfra? Men nu skal du over muren. Flere mure. Men du er slet ikke færdig, Troels. Nej. Det er jo ikke bare at kravle igennem tunnelen. Lad mig komme ud herfra. Troels? Ja? Altså, Lorentzen han brugte... Hvad? Lorentzen brugte et skur. For satan. Ah! Lorentzen er faldet ned. For satan. Prøv igen. Det var skide godt og meget tæt. Det var meget autentisk.